Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Lørdagen er altid noget helt særligt her på Langelandsfestivalen for Radio Diablo og alle Radio Diablos venner. Igen i år er der fuld gang i årets kundearrangement, hvor der altså er liv og glade dage bag ved mig her. Alle hygger sig, får noget godt at spise, noget at drikke, og så er der altså mulighed for at komme ud og høre en masse god musik her på Langelandsfestivalens sidste dag. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.